SFK Aquatic TV her med endnu en vlog, hvor til min 6 subscribers video, hvor jeg havde lovet at vise mit gaming setup. Jeg snakker lidt lavt, for jeg har ikke lyst til at vække mine forældre nu. Det er midt om natten, så nå, først er min højttaler. Står der. Der. Og der. Så har min ene skærm. Min anden skærm. Mit Logitech headset. En arbejdscomputer. Min Logitech mus. Logitech musmål. Logitech tastatur. Så min Vision computer. Jeg kan lægge et link i beskrivelsen til alle mine ting. En rigtig beast computer. Og så har jeg mit anlæg dernede. Xbox. Og så er det mig. Jeg kan gå til kigge. Sådan ser jeg altså ud. Så jeg får lov at se mit setup. SFK Aquatic TV her. Vi ses.